Jeg hedder Vita, og jeg bor i Valby, og jeg har passet 50 børn. Jeg er 77 år gammel. 9. april. Ja. Så min barndom var under den anden verdenskrig. Mistede en søster op ved den ulykken ved den franske skole på Frederiksberg. Der var 3 år ældre end jeg var. Men så havde jeg så til gengæld fået en lillebror et par måneder før. Så han var 3 måneder, da min søster døde. Og så kom jeg i en katolsk skole ude på Østerbro, hvor jeg gik i til at tog min mellemskoleeksamen. Og så var jeg 15 år, og når man er 15 år, så begynder man at arbejde. Og så kom jeg i en pædagogmedhjælper i en børnehave. Ja, jeg har været i et par stykker fritidshjem. Jeg har været i et ude i Vandløse. Et fritidshjem, hvor jeg passer børn. Og så har jeg været nede i Saxogade i settlementet. Og det er det bedste sted, jeg nogensinde har været. Det er de bedste børn, jeg nogensinde har haft med at gøre. Det var dem i Saxogade. Jeg har altid passet børn. Der, hvor vi boede hjemme, der var mange børn. Jeg har altid passet børn. Det var simpelthen. Så det var kun den vej at gå. Og da jeg læste, og så, det var slet ikke nogen diskussion. Og så da jeg var, 21-22 år, fik jeg Vibeke. Jeg var spejder, og det var selvfølgelig spejder før. Men han kunne ikke blive til noget. Hvis man dengang havde haft professionelle spejdere, så havde han været god, men han gad ikke arbejde. Så jeg klarede det selv. Og så gik der en 4-5, jeg tror Vibeke var 4 år, der lærte jeg så Flemming at kende. Og han var slotsbetjent i Frederiksberg Have, og var lige blevet enlig far med en dreng på 7 år. Og vi havde det meget godt sammen. Og så kendte jeg jo drengen, for ham havde jeg i fritidshjemmet, derude på i Vandløse, hvor jeg arbejdede. Men der, jeg vidste ikke, at han var alene med ham, eller jeg kendte ikke, ham ikke derfra. Jeg mødte dem op i Frederiksberg Have, og så kom vi til at snakke sammen, og så på den måde var det. Og så udartede det sig jo. Og så måtte jeg jo holde op i fritidshjemmet. Fordi jeg kunne jo ikke være ansat, der så rende mine børnenes fædre ved. Og vi blev så gift et par måneder efter. Tror jeg nok, i hvert fald et halvt år efter, blev vi gift. Og havde alle sagde til os, at det ægteskab, det ville aldrig nogensinde holde. Og var der noget, der holdt, så var det det ægteskab. Vi gav hinanden plads til at være, som vi var. Ikke noget med at præge. Jeg kan jo godt sige, at det var mig, der styrede det, for det var mine børn. Og det var min mand, han fulgte sig bare med. Og vi boede så ude i en lille toværelses lejlighed ude på Holsteinsborg i Vandløse. Og det kunne vi jo så ikke blive ved med, så vi flyttede herind og boede op på anden sal. Der var så ganske vist 3 værelser, men lejligheden var mindre arealmæssigt, men der var 3 værelser. Og her fik jeg så først Martin, og så senere Claus. Så var 4 børn på 45 kvadratmeter. Det er der ingen mange mennesker, der gør i dag. Men det gjorde vi altså dengang. Og det holdt så også i 50 år. Ja, det gjorde det. Og, men så blev han så ramt af kræft. Og det var altså, det, som du siger, det var det sidste, vi havde ventet. Vi havde aldrig nogensinde. Men altså, sådan er det jo altid. Men så blev han opereret, og de sagde, at han var helbredt, men det var han så ikke. Så fik han en svulst i hjernen, og så døde han da heldigvis efter 1,5 måned, fordi det var forfærdeligt.
Men jeg har det meget godt. Jeg mærker ikke noget i tiden. Det ønsker ikke nogen mennesker på denne jord at få lov at gå det igennem, han fik lov at gå igennem. Så det der med, at han skulle have haft lov for 3 år siden at dø, fordi det var ikke noget. De sidste 3 år var ikke menneskeværdige, selvom han... Ja, men altså, jeg nåede os i farvel, og vi havde afklaret det hele, så sorgen var ikke så stor. Eller det var den, men altså... Hverdagen går jo udmærket, men jeg blev syg kort tid efter. Og så røg jeg på hospitalet og fik taget en forfærdelig masse prøver, alt muligt. Det var også udmærket. Han sagde jo aldrig, han havde ondt nogen steder, vel? Nej. Han beklagede sig ikke, vel? Han tog det som en selvfølge. Og vi prøvede jo så. Men hunden, hvor er den? Den var jo blevet til en firkantet klods på ben, ikke? Fordi den spiste jo hans mad, for han spiste jo ikke noget mad til sig. Og når vi så sad og spiste frokost, så gav han den det. Den sad jo så dernede under, ikke? Så ligesom om, så skulle jeg ikke se, at han ikke spiste frokosten med. Så altså, den er tabt 10 kilo efter han døde. Men altså, man skal også, altså jeg kan selvfølgelig have med lidenhed med ham. Men man må jo ikke vise det vel, fordi så bliver han jo irriteret. Det skal man ikke. Men to var vi gjorde det bare ligesom vi plejede at gøre. Det er jo, man siger jo ja til lyst og nød, ikke? Mm. Og han var jo også blevet, hvis jeg var blevet syg, så havde det jo også været det samme, ikke? Ja. Så når man tager det alvorligt, ikke? At man bliver ved. Og det skal man også gøre. Og så bliver man jo også indlevet i det, ikke? Mm. Så intet er, som det har været. Og intet bliver igen, som det har været. Det må vi se i øjnene. Jeg synes alligevel, det er ond verden, vi lever i. Men det er, fordi jeg er gammel. Ja. Og jeg ved ikke, om de unge kan gøre den bedre. Hey, kom godt et sted. Jo, tak. Hej. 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 Tak for hjælpen. Jamen, Victor. Vil du ind i varmen?